Han vil gerne danse samba, samba. Han vil gerne danse samba, samba. Hey Madsen Busselskab, I er lige derhenne. Prøv at se, hvad der sker med jer. Madsen Busselskab, I skal få den helt lille i røven. Nå, nå, jer der flytter til Rosenkilde. Så, Madsen. Se et ZBC-uddannelse. Haha, I får mig aldrig med mere i det busselskab.